Hvem hader sit liv allermest, når det regner? Når det regner? Ja, Forskov er jo ikke bleg for at brokke sig. Men det er uanset om solen skinner eller om det regner. Så jeg tror bare nogle gange, han hader sit liv. Er det Jack? Morfar, jeg tror faktisk, det er Jeppe Brander. Det er tit, når solen er fremme, at han er ude i solen og faktisk han har taget solbriller og solhat med også hernede. Ja, jeg vil sige Brandrup. Han er ikke meget for at komme ud, når det er, at vejret ser lidt skidt ud. Så Højlund brokker sig sindssygt meget. Højlund brokker sig overalt. Men vi har en målmand, der stiller op i flyverdragt i hvert fald. Rigtig tit. Jack. Maja eller Lassen måske, men det er igen tilbage med håret. Ja. Om det så bliver skidt eller noget. Det bliver irriteret. Nogle af de har også bidt efter en par ply, når de står. Altså, så kan vi få en par ply, så vi får hårdt. De er de største primadonna, vil jeg sige. Ja, helt klart. Okay, men sjovt. Det er også for snækkestenene. Inden for Søborg. Hvem er den største linselus? Du kan godt lide en fokus. Nej, det kan jeg ikke. Det kan du tæt med godt. Jeg synes altid, at Mino sniger sig med på alle billeder. Altså, jeg siger bror. Han siger, han ikke kan lide det, men han er der altid. Fokus har været på Crummy-modellen. Ja, det har han. Og taget mange selfies. Ellers Lassen. Lassen tager eddermem også mange selfies. Og som der gerne vil, Lassen han tager rigtig mange billeder af sig selv i hvert fald. Mange selfies. Rigtig mange selfies. Fos. Ja, uden tvivl. Det er stort set hver gang, at Fos kommer her og Fos kommer der. Jeg kan så også minde om at sige, nede i vores omklædningsrum, der hænger der en flot planche kun med Fosgaard billeder. En, som er blevet lavet af en spiller fra truppen til Fosgaard. Du rækker mod. Nej, altså det er jo Fos. Jamen ikke. Det er jo Fos, Lassen og Henke. Fos, han hører bare mig. Ja. Ja, det er jo flere gange. Jeg kan ikke nå til at træne en bold i ringen. Ja, i 10 er det rigtigt. Hvem er mest fanatisk med sine ritualer før en kamp? Så jeg kan godt selv have et par stykker. Nu har jeg ikke spillet så mange kampe med alle endnu. Jeg har i hvert fald selv et par stykker. Hvad er det for nogle? Ja, jeg beder lige til Gud en gang imellem. Og laver nogle tegn, der løber ind på banen og sådan ting. Men ikke noget med sokker eller noget vildt. Patrick, han drak en rødbededrik til hver kamp her i efteråret, fordi han scorede. Jeg tror sgu er Maja. Der er vi Maja igen, tror jeg. Ja, Maja, nej. Jeg tror, han har nogle vilde rutiner. Okay. Maja, syge ritualer. Ja. Men Maja, det skal se fint ud, det hele. Det hele, det skal spille for. Ja, Maja. Det er jo med protein og proteinshake og aminosyre, koffeinpiller, nye støvler, Og han skal binde begge ben ind i fem forskellige slags ting. Sådan noget, han skal sådan gøre et eller andet sådan. Fisse! Den har jeg fået. Den tager mig. Det forstår jeg. Nej, jeg forstår det ikke. Jeg kan godt tage den, men jeg forstår det ikke. Han har faktisk slæbt mig af så mange ting. Ja, han er materialespiller ud over det svænge. Ja, det er rigtigt. Hvem er truppens far? Trubens far. Det ved jeg ikke, men Tauber måske, ja, som altid. Tauber. Det er Tauber også, ja. Det er ikke, ja, Tauber, ja. Tauber. Ja. Tauber. Ja, det er Tauber. Ingen tvivl. Det er Tauber. Ja, det synes jeg. Tauber. Bare Tauber. Ja, det tror jeg også, Tauber. Det er Tauber. Det er Tauber. Tror det er Tauber? Ja, det må Tauber. Jeg tror ikke, der er så meget at sige der. Han er lidt vores alle sammen stiffer, ikke? Så ja. Vi kan komme til, hvis der er problemer og det ene og det andet, og kan hjælpe den vej rundt. Og det kan kun være Tauber. Ah, den tager Tauber. Hvem er vildest med kage? Jeg vil sige, Fossen han ryger også ind på den, men jeg tager også lidt på min karp. Jeg kan godt lide det lidt søde, jo, men dejlig lilla Foss. Det er en flot kage. Ja, niller, ja, det er en fin kage. Mino kan også godt lide, når du bliver serveret en drømmekage. Ja. Lidt af Forskov igen. Ja. Niller. Det synes jeg. Niller bestiller kage, altså Michel. Han siger, hvad kage vi skal have det om torsdagen. Jeg vil sige, Gyt han er altså også god for en kage, han er. Ja, det må vel være nogle af de gamle. Ja, det må være de gamle, der på. Og så er vi jo sådan. Vi spiser kun salat, og det gode.
Du kan også godt lide kage. Ja, der er mange, der godt lide kage. Jeg kan også lide kage. Jeg har ikke rørt kage hernede, jo. Kagare. Ja, Dennis. Det er kagare. Efter kagaren er kommet. Er du sindssygt, han har spist meget kage? Han siger, at Tyskland spiser de kage inden kampen også alle sammen, så det han taget med. Han spiser kage konstant. Men han er også hele tiden. Han er også blevet tyk. Ja, det synes jeg også. Ja. Han lagt sig lidt ud. Minus er også minus er 10-2 i hvert fald. Ja, men begge to i munden på en gang også. Det kan det hele. Altså, hvis man bedømmer på den her tur, så er det så er vi, er vi faktisk blevet enige om, at vi er kagehold. Eller? Der er mange, der er glade for kage. Hvem får flest stjernenykker, når det går godt? Fos! Er du syg? Jeg tænker lidt på Philip. Han kan den, tror jeg. Gyt. Ja, Gyt han er vildt til træningen, når det gør bare. Jeg tror, bror er den. Bror bliver den slemmeste, tror jeg. Også første vold. Den var Gyt kære på, synes jeg. Ja. Han virker til at svæve ret meget i øjeblikket, ikke? Gytten også, ja. Det er igen de unge der. Det er sægt med flemme. Der skal ikke meget til. Kort snor. Ja, enig. Helvede mig. Ja, det må man sige. Det er med dans og det hele bagefter. Han har tørre modstandere og lige hoveder lidt. Ja. Ja. Var det Falkenberg, hvor han dribler en, hvor han står og danser bagefter, han har dribblet en, altså. Jeg tror ikke, den der ydmyghed, man havde i vores generation. Ja, den har vi jo, men den er bare væk. De... Paddy. Paddy? Paddy. Ja, og ikke til at komme i kontakt med, når han er scorer. Hvem er den dårligste tabe? Der er mange, ikke? Enten Brankovic eller Handkat. Højlund. Mig? Ja. Ej. Der er mange. Der er rigtig mange. Det kan bare lige stort set være hele holdet. T igen, synes jeg. Er T en dårlig tabe? Nej, Foss. T er en rigtig dårlig tabe. Foss. Foss, men igen, Foss bliver sur. Foss slår, når han taber. Det er en dårlig taber. Brandt kan godt blive sur over et nederlag, i hvert fald hvor han lige banner og smukker lidt, ikke? Ja, men altså generelt på forhold, så er der ikke nogen, der kan lide at tabe. Hvem er truppens humørspreder? Miner. Jeg kommer ind, det er Miner. Ah, det er Miner. Ja. Rasmus Miner. Rasmus Miner. Ja. Stentag. Det er Thorsten her ved siden af. Hvis jeg var en dame, så skulle jeg helt klare sammen. Hvis jeg så ham udefra med det der lange hår og hårbånd og sådan noget, så tænkte jeg mig rigtig primadonna, men så lærer han at kende sig, bare en sådan stor fedt mule. Og så han lavede peber ned og kalenderlys med dig, det var december og sådan noget. Ja, men det er en stor voksen baby. Ja, så den hun vil tage varm. Ved Højlund. Ja, det jeg synes faktisk, der er en del. Jeg synes, Snipper han er rigtig fint til det. Hvad er det? Ja. Det er jeg glad for at sige. Ja, Mino. Ja, der er Mino. Ja. Og Niller også. Og Niller, ja. Det er, ja. Det er to gutter, som spreder godt humør i omklædningsrummet og på banen. Og... Ja, Rasmus Mino igen, vil jeg sige. Ja, men han er det sjovt, men også Neller. Det er to gode pauseklubber, vi har der. Det er sgu to herlige fyre. Ja. Hvilke to personer i truppen har den største bromance? Jeg tror, det er mig og Lassen igen. Ja, det er mig, at vi nævner dem hele tiden. Ja. Klart dig, Henken. Vi har prøvet med et forhold, men det gik ikke helt, så nu tager vi det bare på vendeplan. Jeg vil mere sige MacD og Fredsted. Dennis og Gagare, de går i bad sammen. Ja, Gagare og Thomas går i bad sammen. De er før færdige end os andre og ned til aftensmad. Vi forstår det ikke, for vi er før end dem. De vasker hinanden, siger jeg selv. Jeg tror faktisk også, jeg har hørt, at Dennis har tørret Thomas i numsen på gangen. Ja. Jeg ved godt, hvem jeg tænker på. Du må gerne sige, hvem du tænker på først. Jeg vil sige Lassen og mig. Jeg sidder og tænker lige det samme. Ja, mig og Lassen, Maja Lassen. Fornemme. Igen, mig og Lassen, de er også, de er også altid over styrgrummet sammen, så det er også der ligger den også, ikke? Det var mig og Lassen. Det er vi. Jamen, vi er stolte af det. Vi er stolte af det. Vi tager Ja, vi tager det. Det er rigtig godt. Vi skal også i Carpet, skal vi ikke? Mm-hmm.